Yep. Fisk! Fisk! Det er dejligt. To lige herinde i udgangen og svinge. Småkage, sagde det bare. Ja, ellers opgiver der lige går en ormefisker foran mig. Den er god, den her. Den er sataneme god, det kan jeg godt se dig. Skal vi have den der. Prøv at se halen. Ja. Fanden skal vi hen med den? Jeg kan godt tænke mig at komme hen her, hvor det er lidt mere. Jeg tror, du kan sagtens stå hernede, hvis der. Men den er ikke klar endnu. Nej, det er den fandme ikke. Okay. Den kan ikke lide dig. For helvede. Jeg tror, det er en meterfisk, den der. Så fandt den hjem igen. Og se, nu står den stille. Så. Hold kæft, mand. Så. Men så skal de bare lige have lov til at... Kæft, den tager vi. Du er så færdig, mand. Har du set den? Nej, ikke rigtigt. Ikke andet lige. Den er sådan rigtig. Satan, den er stor. Jamen det var det, jeg sagde. Fuck, den er stor, Frank. Jeg så lige siden på. Jeg så bare halen. Fuck, den er stor. Det er i hvert fald en meter. Hold kæft, den er stor, mand. Fuck, den er stor. For helvede, Frank. Jeg tror godt, du kunne begynde at gøre klar til at komme ned et eller andet sted. Du skal ikke træde ud. Der er sat med dybt herude. Prøv lige... Ellers kan det være, at du skal komme ned, du er lidt længere. Det kan også være, at vi skal prøve at gå længere ned, se om vi kan komme til at... Hvis vi kan få den til det.
Husk at prøve lige at vente lidt. Jeg vil have den på hovedet eller halen. Ja, jeg vil godt have den på hovedet, hvis du kan komme til det. Fordi halen, det tror jeg ikke rigtigt, det. For satan. Jeg tror, det kan godt være, det er lige, hvad du skal tage den i halen. Nej, næste hul. Er du sindssyg, mand? Det er kraftigt med en gris. Så, kom ud. Kom. Ej, den på den her. Kan den ikke sidde fast, den her? Jo, den skal bare lige drejes. Og måske have en tur mere. Ej. Jeg skal lige... Jeg tror lige, jeg skal have den vendt rundt. Så, tror jeg, den kommer. Er du klar? Yep! Kraftedeme! Hold den lige i vandet. Prøv lige at se en underkæften her. Hold da kæft. Jeg rystede helt bare på dine vegne. Fedt. Det er heller ikke lige over den svømmet op, den der. Nej, det er. Men de er bare fedt flot. Det er satme flot. Hvor mange siger den, var? 1 meter. Ja. Han har nok godt været spændt for på,